Hej og velkommen til den her vlog. I dag er klokken 2 lige nu, og det er vores sidste dag hernede, så lige nu er jeg på vej ud og skal ned og finde noget tøj, fordi jeg skal lige ud og bruge de sidste penge, jeg har hernede fra. Så det er bare lige planen indtil videre, så jeg følger bare op senere. Jeg har lige været inde og få nogle provianter til den her tur, og det er en cola, kold cola i 30 grader sand. Det er sgu ikke dårligt. Der kan man lige så godt. Det slår sgu meget. Så nu er vi på vej ned til Strandpromenaden, og så skal vi se, hvad der er spændende ting dernede. Så jeg tænker bare, at vi ses den. Nu går vi her på Strandpromenaden, og det er altså her, hvor jeg næsten har været hver aften. Jeg tror, at jeg fordi hernede går man næsten ned. Og selvom det måske virker som om der var nogle mennesker, så er der altså ikke været rigtig mange mennesker hernede. Ja. Og det er også derfor, jeg vil sige, at jeg føler mig mere sikker at gå herned, end jeg ville gøre, hvis jeg gik på strøget, eller der var jeg, der jeg var i Skagen. Fordi der var færre mennesker hernede, end der er der. Og hernede synes jeg, at der er nogle gode sikkerhedsregler for det meste. Så det var bare lige det, jeg ville sige her. Okay, de første ting er, at jeg fandt en Arsenal-trøje og en Red Bull Leipzig, eller Rasenfalsburg Leipzig-trøje. Det er fint nok. Så jeg gav 60 lige for to. Så jeg er lige blevet lidt meget. Det er 200 kroner for to par trøjer. Det er ret meget, synes jeg. Men ja, jeg skal bare hernede. Jeg vil gerne have nogle trøjer. Så det var fint. Så kommer jeg nøjes med det. Okay, nu tror jeg, at jeg vil finde noget mad. Jeg har rakt 1000, så prøver vi at finde en restaurant, så jeg kan få noget mad hos. Så jeg er taget ind her på pizza, eller Hawaii igen, og så skal jeg finde min frokostsal. Det er ret dyrt, men jeg har lyst til en god frokost. Så vi ses. Det var en god pizza. Det var egentlig en af de bedste aften hernede, og i hvert fald en af de bedste aften i lang tid. Det var en god pizza. Det kunne godt få en høj en, altså på en skala, hvis den skulle dømmes. Men planen er nu bare, at ja, jeg skal lige klippe det sidste ind, inden jeg går tilbage mod hotellet, og så går jeg bare tilbage til hotellet. Men vi ses senere, når jeg ser. Yes, så skal vi ned og have noget aftensmål nu. Og så nu er jeg på vej mod til elevatoren, så vi kan få noget aftensmål. Dagens aftensmål skal bruge til på hotellet, så der er ikke for langt, fordi så kan man komme tilbage lige og pakke. Sætte mig op hele natten og lave den her video.
lave videoredigering til min næste video. Så bliver den her min en anden video, som jeg har. Fordi jeg er jo bagud med mine videoer. Men det er bare det. Så sidder jeg lige headphone på altanen på vores lille værelse her på hotellet. Og maden var okay, jeg vil sige, det var ikke noget at råbe på for, men det var også faktisk fint nok mad. Og nu skal jeg pakke, og det gør mig ting. Pakke mine ting ned til, når vi skal. Så vi har min kuffer, der er klar til, når vi skal afsted i nat. Men jeg tænker bare lige, at vi viser her en sidste gang vores hotel om aftenen, fordi det er ret flot herude stedet. Vi ses bare senere, når jeg tager i nat. Så sidder vi her klokken cirka 12 om natten. Ja, 12 om natten. Og venter. Jeg sidder og spiller football manager imens. Og vi venter på, at vi kan komme afsted. Pakke de sidste ting. Og så tror jeg bare, vi rykker senere i dag. Ja, nu klokken 2:30. Og vi skal til at afsted ned mod receptionen, fordi så bliver vi hentet lige om lidt. Og jeg er lidt træt nu, men lad os faktisk komme hjem. Så er vi ankommet i lufthavnen, og vi er nået forbi security og check-in og det hele. Nu står vi bare og venter på flyet, og ja. Så jeg venter bare lige her, og så tror jeg bare, jeg catch up, når vi endelig lander. Og jeg er faktisk ret. Jeg har lige sovet lidt tid, og derfor har jeg ikke rigtig opdateret, siden vi fløj. Og ville gerne opdateret mere, men det er bare ret svært, når man flyver klokken lort om morgenen. Så nej, derfor har jeg ikke rigtig. Jeg vil bare gerne lige logge af her og sige tusind tak, fordi jeg gider at se de her serier og de her videoer. Og mine sommervideoer her i sommeren. Jeg håber, I kunne lide dem, og jeg håber, vi giver den her kanal et kæmpe subscribe, og så giver kanalen et kæmpe like også. Og hvis I ikke har gjort det nu, så bare husk at fyre et kæmpe like til den her video. Og ellers, så husk at se nogle af de andre, hvis I ikke har gjort det endnu. Det var bare lidt det, jeg vil sige. Så vi ses til en anden dag.